I OsteoStrong anvender vi specialdesignet og patenteret udstyr, vi kalder for Spektrum. Spektrum består af 4 maskiner med hver deres fokusområde på skelettet. Maskinerne indstilles efter det bevægelsesområde på din krop, som er stærkest, også kaldet din optimale biomekaniske position. Vi starter med arme og skuldre, dernæst ben og hofter, så ribben og brystben og til sidst rygsøjlen. Du bruger din egen kraft i vores maskiner. Der bliver ikke påført nogen ekstern belastning på dig. Computeren giver feedback, imens sessionen står på, og måler om kraftudviklingen er høj nok til at komprimere dine knogler og aktivere de knogleopbyggende celler. Spektrum ligner de maskiner, man ser i et almindeligt fitnesscenter, men de er på ingen måde sammenlignelige. Spektrum er designet til ved brug af teknologi at interagere med hele dit muskuloskeletale system og til at komprimere dine knogler på en sikker og kontrolleret måde. Det er ikke muskeltræning, vi laver i OsteoStrong, men en klinisk dokumenteret knogleopbyggende behandling.